Velkommen til DRQ på den nyheder. Du. Ups. Ja, goddag og velkommen til Pote-nyhederne. I dag har vi fundet ud af, at der har været et røveri. Vi er nemlig meget rørte over det, fordi det er det største røveri i dette år. Ja, hej og velkommen. Vi har nemlig fundet ud af, at der er det her sted, som er blevet røvet. Og nu kommer ejeren til dette med nogle beviser. Ja, jeg har den lige her. Tak, du er en selvskælder. Hov, er det et kamera? Okay. Så åbner vi den og ser. Hvis I ser et fodspor, som ligner dette, så kan det godt være, at det er personen, som har stjålet disse ting. Ja, det er ligesom sådan der, det er. Hvis I ser sådan et fodspor, så skal I venligst anmelde det til politiet. Og nu til vejret. Ja, der er sne her, specielt ved København og sådan. Ved den der lille spids af Danmark. Så er der lidt vind der på 7 grader. Og så er der bare skyer sådan ned heraf. Og der er chance for, at der kommer sneføgning og frost. Tak for det. Og nu er det til sporten med, som Jaden står for. Nå, jeg har hørt, at I stiller op til pigekonkurrencen i hvad? I springgymnastik. Og ja, og vi har tænkt på alting. Og jeg er holdets leder, som jeg også er ret stærk, men det skal vi så ikke tale om nu. Men dette er alle mine piger, som jeg træner med. Ja. Så ja, der er ellers ikke så meget andet end ja, der er bare ikke så meget. Ja, vi har heller ikke så meget. Vi ville bare spørge om ting, og så kunne I måske lægge nogle billeder ud på vores hjemmeside med jeres hårde træning og alt det der. Ja, det skal vi nok. Okay. Hej. Og held og lykke. Tak. Okay, piger, stil op. Ja, så det var det. Tilbage til dig. Og endnu en gang tak. Ja, det var så bare alt for det for i dag. Ses næste gang. Og for afslutningen, så kan I se på billederne fra træningsholdet. De har hurtigt sat nogle billeder ind. Hej. Og god weekend.